Perkei DK har fejlet, og det er ikke sket siden 1977. Der gik jeg til højre og jeg skulle have gået til venstre. <laughs> Sådan kan det gå. Og hvis man fejler, så skal man også være mand nok til at rette op på sine fejl. Og det gør jeg så i dag. Jeg lavede en Homey Pro video, hvor vi skiftede det her Raspberry Pi modul ud til et større modul. Nærmere bestemt 8 GB RAM og 16 GB storage. Jeg sagde også i den video, at jeg gad ikke tage step 2 med at udvide den her storage, fordi hvis man lagde en ny firmware på, så vil alt det her blive slettet, alt det her hårdt arbejde, man har lavet. Det lader til, at det er swap-filen, der bliver sat tilbage til standard, og der bliver ikke rørt ved den her user-partition, hvor alle dine apps ligger på. Så jeg vil tage Brian Christiansens meget, meget detaljerede og fine guide. Tak for det, Brian. Der er links til den guide nede i beskrivelsen på dansk. Men den vil jeg altså gå igennem i dag, step by step. Og så ser vi, hvad der sker med min Home Pro om vi kan få udvidet den her hukommelse. Og så om nogle dage, når der kommer en ny firmware sikkert, så vil jeg lige skrive et lille notat hernede i beskrivelsen, om det gik godt eller skidt. Så hvis du ser den her video lidt ud i fremtiden, så prøv lige at kigge ned i beskrivelsen, om der er yderligere notater. Men lad os komme i gang, og velkommen til RepairGuy.dk. Jamen lad os gå i gang med Brian Christiansens guide her. Det var egentlig ikke min mening, at jeg ville gå igennem det her, men det viser sig, at jeg nok har taget fejl. Jeg troede faktisk, at ens brugerpartition ville blive slettet, når man nu lagde en ny firmware på. Det er der umiddelbart ikke tale om. Det er swap -filen, som bliver reset. Så lad os gå Brian Christiansens guide igennem, step by step-agtigt, og så lad os se, hvor vi lander henne med min Homey Pro. Jeg har jo altså installeret et compute module, der hedder 8.16. Det vil sige, at jeg har altså 16 GB storage at gøre godt med, men som tingene ligger nu, så har jeg altså kun 2,7 GB ledig. Vi skal bruge nogle værktøjer, og hvis vi kigger på Brian's Guide her, jeg skal nok prøve at lave et link til at få den her translated til engelsk til vores udlandske viewer. Men vi skal altså bruge nogle værktøjer til at få det her til at fungere. Homey Pro bruger Linux som det bærende operativsystem, og så har man bygget Homey, den grafiske del ovenpå. For at få adgang til det her Linux-system, som hedder EXT4, så er vi nødt til at downloade nogle værktøjer. Det første vi skal have fat i, det er et lille jailbreak script, som giver os ssh adgang til vores Homey Pro. Så lad os klikke på det en gang. Jeg skal nok lave link til alt det her ned også i beskrivelsen. Der er selvfølgelig også link ind i Brian's Guide. Lad os gemme det her i en ny mappe. Homey. Pro Jail. Lad os bare kalde den det. Det består af to mapper, der hedder ETC og Home, når vi altså får det her pakket ud. Men lad os lige hente resten. Vi skal også have Raspberry Pi USB Boot Tool. Lad os også lige hente den fil og smide inde i den samme mappe. Og for at få adgang til Linux-systemet, så kan vi hente en testversion af det her Linux Filesystem for Windows by Paragon. Så det skal vi også lige have fat i. Der findes flere værktøjer derude, der kan læse EXT4-filsystemet, men der er ikke særlig mange værktøjer, der rent faktisk kan skrive til systemet. Det er derfor, vi altså henter den her Paragon, som fås i en trial-version. Lad os bare smide den i samme mappe. Og så er der faktisk et værktøj mere, som jeg ikke fik nævnt, at vi skal bruge. Det er nemlig det, der hedder Putty, som er en SSH-klient. Så lad os lige hente den, og vi tager den til 64-bit Windows. Lad os bare åbne den med det samme og få den installeret. Og next, next og next. Easy peasy. Så har vi de værktøjer, vi skal bruge, og hvis vi lige går ind i vores lille jail -mappe her, så skal vi lige have pakket vores jailbreak-filer ud, der giver os SSH-adgang. Uh, vi ekstrakter bare her, og så får vi de her to mapper, ETC og HOME. Så kunne man jo efterfølgende slette den her fil, hvis man vil det. Lad os bare gøre det. Så skal vi installere vores Raspberry Pi boot. Agree, og next, next, next. Så får vi lige nogle filer, der kører i baggrunden. Vær lidt tålmodig her, fordi det tager altså lige lidt tid at installere de her driver. Det lykkedes, vi siger finish og alt i skønnest orden. Vi installerer også lige den her Paragon software her, så vi kan få adgang til vores Linux system. Og next, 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 og next, og next, og install. Så er vi næsten færdige med den her mappe. Vi kan lige trække den her over. I den her side, for vi skal jo bruge ETC, og vi skal bruge den her Home-mappe. Vi starter vores 10-dages trial og finish. Sådan der. Så skal vi have fat i vores Homey, og vi skal have sat vores Homey i DFU-mode, på samme måde som du gjorde, da du tog en backup, eller du skulle have restored din backup. Så lad os lige hente min Homey. Lad os få sat Homey i DFU-mode, og det ved I jo godt, hvordan man gør. Man skal prikke den i numsen her og holde det her prik nede. Og så skal vi sætte vores lille USB-C kabel til. Så får vi vores orange ring, og vi får et par ting ting fra computeren. Vores homey er blevet sat i DFU mode. Vi skal nu have fat i det her Raspberry Pi boot. Så lad os gå ind i programmappen og finde Raspberry Pi der og så den her lille RPI boot, en kommandofil, som så bliver startet op. Den sender en lille fil til din homie, som så gør, at vores homie kan starte op i den mode, den skal. Alle de mapper, der popper op her, dem skal du bare lukke og sige annuller til de her. Så fik vi startet RPI boot, og alle de her vinduer, der poppede op, har jeg lukket. Vi skal nu have fat i vores Paragon-system her for Windows. Linux Fire System for Windows. Så lad os prøve at starte det program. Så er vores Paragon software startet op, og den har allerede mounted root A. Som I kan se, der er en lille grøn øh, knap herude, der lyser. Hvis ikke den er mounted, så klikker du på den lille skub ud-knap her, og så mounter du simpelthen bare drevet. Men root B og user har vi altså ikke fået mounted endnu, så vi øh, vælger lige øh, hver enkelt partition her, og så siger vi lige mount. Og så kan man sætte default ownership permission, hvis man ved det her nede, så den husker det hver gang. Lad os bare sige det. Og vi skal selvfølgelig også huske, når vi mounter her, vi mounter lige user, at det er i read og write mode. Så lad os lige få mounted dem. Hvis alle tre knapper lyser, så at sige, så har du fået mounted de her drev korrekt. Og hvis vi lige går ind og kigger på min stifinder her, så vil jeg også se her, at nu har vi altså root A, root B, og vi har vores user partition her under Linux-systemet. Det er også den her partition, hvor alle dine apps ligger, og hvis vi kigger på, hvad der er af fri plads, så stemmer det også overens med de 2,7 GB, som jeg har frit, hvis jeg går ind og kigger i læringsdelen på min Homey under indstillinger. Og hvis vi fortsætter guiden her, så står der her, at vi skal kopiere de to mapper, ETC, og Home, de to filer, eller de to mapper, vi pakkede ud fra jailbreak-filen, de skal kopieres ind på root A. Ikke boot A, men root A. Og de samme mapper skal også ind på det, der hedder root B, og ikke boot B. Under begge kopieringer bliver vi spurgt, om vi vil overskrive, og det skal vi bare svare trygt ja til. Så lad os prøve det en gang. Vi tager lige vores øh, to ETC Home og kopierer. Og så går vi over på root B, ikke boot, men root B, kontrol V, og vi er filerne på destinationen. Vi springer lige tilbage, og så tager vi root A, og ikke boot A, men root A. Husk og nu at skelne imellem det. Sådan der, så har vi etc home på både root A og root B. Og nu til noget meget vigtigt, sørg for at skubbe compute module ud man kan godt risikere, at det skal gøres flere gange, før det lykkes. Jamen, det gør vi måske bare ved at gå ned i USB-delen her, og så sige skub Compute Module ud. Det kan være, at vi skal lukke al den her software her. Vi bibeholder lige vores lille guide. Er der andre software, der kører? Nej. Vi siger lige Compute, skub Compute Module ud. Sådan der, så tror jeg faktisk at vi fik losset det der compute module ud. Hvis vi kigger på vores stifinder, så har jeg kun et C og D drev. Så det lader til at det gik OK, men have tålmodighed med det her. Lad være med at bare at flå din Homey fra før at det her altså er sket. Det var det. Vi er færdige. Vi kan afbryde vores Homey Pro 2023 og USB-kablet og flytte den til dens normale placering og starte den op fuldstændig som normalt. Og ved første opstart afvikler styrsystemet på Homey, altså det her jailbreak script, og der bliver installeret open SSH, som åbner for adgang. Og så kan vi altså få adgang til vores Homey, uden at vi skal have det her tilsluttet til kabel eller noget som helst. Så jeg går ud og installerer min Homey tilbage på sin ordentlige plads. Ja, Homi er tilbage på sin respektive plads, og vi har nu adgang via dens IP-adresse og Putty, som er et SSH-program til at sende de her SSH-kommandoer og derved få udvidet vores partition. Forhåbentlig, hvis jeg har gjort det her rigtigt altså. Ja, så langt så godt. Vores homie op at køre, og jeg har verificeret, at min homie rent faktisk kører. Der, der, sker umiddelbart ikke noget. Det hele foregår i baggrunden. Så nu skal vi altså til at have startet Putty op, og vi skal have fat i vores homie via dens IP-adresse. Hvis ikke du kender IP-adressen på din homie i forvejen, så kan du gå ind på den her side, hvor du altså har din homie-enhed og det hele, og så bare gå ned og klikke på tandhjulet, og hvis du så ruller helt ned i bunden, så står der altså din IP-adresse på din homie, hvad enten du kører wifi, eller du kører med ethernet-adapteren. Og øh, vi skal altså have fat i vores homie, så vi skriver i putty 192.168.1.250. Så fik vi indtastet IP, og vi har fået indtastet porten. Jeg kunne godt øh, tænke mig lige at. Save den her session, så jeg ikke skal skrive det her hver gang, hvis jeg nu skal have fat i min homie igen. Så vi siger lige Save, og så siger vi Open, og så ser vi, om vi har forbindelse til vores homie. Og kommer der en sikkerhedsadvarsel op på din, så siger du bare OK til det. Og på det her login-screen er det altså ikke din normale konto, du skal bruge. Du skal med små bogstaver skrive homie-pro og logge ind, og så beder den om et password. Det er bare pr.o. OK til det. Og så vil den gerne have et nyt password. Vi skal lige skrive det current password igen. Og så det nye password. Og en gang til. Så fik vi tastet vores nye password ind og lægge mærke til, at Putty er altså lukket ned. Så vi skal altså lige have startet op igen. Det er ikke nogen fejl. Det var også derfor, jeg gemte sessionen. Så jeg kan bare vælge Homey hernede og så sige Open så har vi fat i den igen, og vi logger ind igen med små bogstaver homie-pro, og så vores nye password. Og så burde der rent faktisk være hul igennem. Vi har nu fat i vores Homey Pro, som I kan se hernede. Der står noget ID-nummer eller et eller andet. Så det ser ud som om, at jeg rent faktisk har fat i min Homey vi skal nu i gang med syv kommandoer ifølge Brians Guide. Den første kommando her, som vi lige kopierer, vi markerer lige linjen af, og så siger vi lige kopier. Den giver altså et oversigtsbillede over diskpladsen på vores Compute Module. Så lad os prøve en gang at gå over og paste det ind. Det er bare at højreklikke på din mus, så bliver den kommando, du har kopieret, den bliver altså automatisk sat ind på linjen her. Og så kan vi prøve at trykke Enter. Og så vil den gerne have et øh, password, så vi skriver lige det password, vi lavede, vores login-password. Den vil gerne lige være sikker på, at vi rent faktisk er administratoren, der sidder her ved det her øh, kommandovindue. Og her får vi altså et oversigtsbillede over alle de partitioner. Det er de samme partitioner, som du mødte før i dit Windows stifinder vindue Hvis vi kigger på den nederste linje, så kan vi se her, at det er så den partition, som har de 2,7 GB ledig plads. Altså øh, den her partition, som indeholder vores apps osv. Det er også den partition, som vi ønsker at få udvidet. Så lad os fortsætte Brians Guide. Nu vil jeg ikke læse hver enkelt linje, der står i Brians guide, men øh, på grund af, at user som Brian skriver, er indlejret i de 2,7 GB extended partition, så kan vi altså ikke udvide partitionen med det samme. Vi er nødt til at udvide den extended partition først, og det gør vi hernede med en ny kommando. Vi øh, trækker, og så siger vi Ctrl-C, Copy. Så går vi over og højreklikker i vores putty-vindue, og enter til den, og så kører jeg sådan set resten af installationerne igennem her. Kommando nummer 3. Og her kan vi så se, at vi har rent faktisk fået udvidet vores partition til nu at hedde 14,5 GB i Extended. Og vi kan give Putty den nye kommando her, eller den næste kommando. Og med kommando 5 får vi altså også lige tjekket vores partition nu, som I kan se på nederste linje, er vi altså gået fra 2,7 GB nu til at have 10 GB. Den partition vil selvfølgelig være større, hvis du har et 32 GB modul frem for de 16, som jeg har. Men lad os lige køre de sidste kommandoer af her. Så vi siger lige copy, og så siger vi lige paste. Så fik vi kørt den sidste kommando, og vi kan nu tage den allerallersidste, som er sudo reboot now, som vil genstarte din Homey. Og så lad os prøve en gang at kigge på vores app, hvordan er vores Homey nu ser ud i forhold til den ekstra storage, om jeg fik gjort det her korrekt. Ja, vi er færdige med Brians meget, meget fine guide. Og tak Brian for at lave den her fine guide. Hvis man vil se, hvad hver kommando gør sådan lidt mere detaljeret så gå ind og læs Brian's guide. Jeg har fulgt alle kommandoerne, så lad os lige gå ind og kigge på RepairCoach DK's Homi, hvordan den ser ud nu. Og hvis vi kigger på min memory, så ser den jo fint ud, som den gjorde efter installationen af modulet. Jeg har de her 8 GB og lege med, men hvis vi går over og kigger på læring, altså vores storage, så ser tallene jo altså lidt anderledes ud, end de gjorde før. Nu har jeg 10 GB og lege med og jeg skal beklage at jeg har altså misforstået det her. Jeg troede at man ville få slettet det her hvis man lagde en ny firmware på. Det er så ikke tilfældet. Og øh, ja, fordi jeg kun har 10 GB, det er jo på grund af at jeg ikke har lagt et 32 GB modul på, men kun har sat et 16-modul. Det er nu altså også rigeligt, og min swap-fil er altså stadigvæk en gigabyte. Den skal man ikke pille ved, fordi den bliver rent faktisk reset efter en ny firmware-opdatering. Det kan være, at Homey fremadrettet måske lader os pille lidt mere i det her. Nu får vi se, men øh, i hvert fald, så har jeg fået fuld udnyttelse nu af mit Raspberry Pi Compute Module. Så det er altså ikke så svært. Det kan se meget teknisk ud, men følg den her guide slavisk, så kommer du sikkert også i mål og får en Homey Pro, som er opgraderet. Kan I have det godt. Vi ses snart igen. Hygge. hej. hej.